Klokken den er 7:30. Jeg har haft mål i nat. Det er lørdag. Og vi har været vågen siden klokken 6. Hvad sker der? Det er Romania, hedder det. I går, der er skidt hun ud over det hele, og nu tror jeg, at mame, hun er skidt igen. Hun tror snart, du skal ud og sove. Eller er det for tidligt? Det er lørdag. Og jeg var ude skate i går. Og kæft, hvor var jeg færdig. Men Camilla tog Molly i nat. Så jeg lige kunne få... Så gammel far lige kunne få forvildet sin gamle krop. Og jeg er faktisk frisk i dag. Så jeg har lige taget... Vi skal hen til en veninde og besøge en veninde her. Vi er jo alle sammen, min generation, ved at flytte ud på landet. Eller ved at ud til Børkop, Brejning. Så jeg har lige taget hendes skates med. For at se, om jeg ikke lige kan få lukket hende. Jeg spurgte hende lidt i går. Nå, men hvad så? Skal du ikke lige... Du, fordi hun har sagt en gang. Jeg kan da stærkens klippe ramper. Sådan, det kunne jeg i hvert fald dengang jeg var lille. Jeg kørte på sådan en kæmpe uramp. Det var stadig med 12, 7, 18 meter. Og jeg ved kraft, det var stadig med sådan... Fandme sådan en hel træ, du ved. Sådan en hel bjerg. Og det er jo bare sådan en bitte smule. Så jeg tænker, nå, okay, hvis du lige går det, så kan du godt og lige ordne hen og lige skate det sammen med mig. Så jeg skal se, om jeg ikke lige kan få lukket med hen. Og lige skate lidt. Godt mærke min gamle... Min gamle fars løn i dag. Den er lidt stivere, den plejer at være. Men altså i min alder, hvis der er noget, der er lidt stivere, end det plejer at være, så skal man bare være tilfreds. Ja, det var en slap p-joke. Det er tumle. En mascarin tært. En mascarin med creme fraiche på. Det er ret mærkeligt. Det er der ikke nogen, der gør. Det er der ikke nogen, der gør tumle. Jo. Nu prøver vi. Nu prøver vi lykken. Det smager lækkert. Det bliver rimelig klamt. Åh, det er fandme ulækkert. Det skal du fandme ikke gøre. Ej, det er fandme mærkeligt. Det skal ikke gøre. Hvad er der? Det er fordi, jeg har en overrest til dig om bag i bilen. Hvad så? Ja. Hvad har du gjort? Jeg har ikke gjort noget. Jeg synes bare lige, der er noget, jeg gerne vil gøre med dig. Ej, jeg tør ikke åbne. Nej. Skat. Skal vi komme og rulle? Vi skal komme og skate. Er du ikke skater, girl? Vil du ikke være på skate lidt? Jeg er en sofa-dulle. Hva? Jeg er en sofa-dulle. En sofa-dulle? Ja. Åh, du er lidt en skater-girl. Hvad lukker hun bare? Jeg skal nok få en locket med her, bare rolig. Jeg er altså ikke den samme daredevil, som jeg har været. Hva? Jeg er ikke den samme daredevil. Nå, jeg har godt fortalt i går om, at du sagde, at vi kunne køre på Rambola og så høje som det hus derovre. Det har jeg aldrig sagt. Men nu tager vi sådan en skater-skat. Det er vigtigt, at vi laver nogle ting i parforhold sammen. Jamen, det gør vi da også. Vi skal derhjemme og gøre rent. Det gør vi da sammen. Er det ikke det samme? Det er kraftigt ikke det samme at gøre rent, skat. Jamen, det er det da. Kan I se, hvad jeg har arbejdet med? Ja, I har set, hvad jeg har arbejdet med. Det er kraftedeme ikke bedre. Men vi skal ikke høre rock. Jeg har slukket radioen. Vil du godt lade være med at på forhånd skille mig ud, uden jeg har gjort noget som helst, lille kone, hva? Satans! På med din tæl. Jeg fik hende med. Nu bliver jeg helt nervøs. Nu passer på, skat. Et bind foran anden. Hvorfor? Hvad gør det? Ej. Nej, nej. Ej, skat. Satan, jeg er mere nervøs end du er lige nu. Hæft, men jeg har undervurderet dig endnu en gang. Du kan jo godt. Hæft, man. Skat, et ben foran det andet. Hvorfor? Det er basic balance. Jeg er det ikke færdig. Nej, men der er meget bedre balance end sådan her. Det er lige til at ryge på røven, du. Satan. Vi vil nå skate. Svigermor har fået djævlebarnet. Yes. Så nu er vi børnefri. Yes. Hvad skal vi lave den bil her? Jamen, jeg skal have en steg i ovnen. Så nu skal vi hjem. Skal vi putte steg i ovnen, er det du siger? Skal vi lige putte en lille kage i ovnen? Glem det. Det kommer ikke til. Ved du hvad jeg gerne vil? Jeg gerne invitere dig på grillbar. Okay. Skal vi hen og have en hotdog med det hele? Vi er børnefri. Så er det det? Hvad? Der kom lige en broccoli-trille. Nej. Jo, jeg har lige set noget, der er fundet. En broccoli? Kan vi? Hvad fanden er det? Er du helt okay? Den er der. Jeg kan ikke se nogen broccoli. Skal vi lige have en hotdog? Skal vi lige få hotdog og hotdog med? Jo, men der lå en buket broccoli om bag i. Ja, det gjorde jeg. Jeg tænkte, at du sådan gik og købte broccoli i smug, eller hvad? Jeg ved ikke. Jamen, jeg havde købt en broccoli. Det er vi jo...
vi gør det omvendt. Vi spiser så meget slik og chips og lort og grillmad, at vi smugler rundt, hvis vi spiser noget sundt. Så liste til vund med gulerødder. Er gulerødder spiser godt? Nej. Her, tag nogle chips. Åh, vores grille. Det kan man have, Potter. Det ved ikke, det tager du. Børnefri. Det ligner Molly, der var mindre. Så spiser du spist dit eget barn. Det gør det. Det er sådan en lille kødklump, der bare ligger der. Med armen ude i siden. Sådan. Så må Molly gøre. Camilla har lige haft helt hånden på den her. Det ligner, der brød det før. Det har han også. Nu går vi vende om, så skal jeg også prøve dig. Dressingen. Jeg henter den. Du skal ikke afsløre mig. I dag står menuen på lækker kylling og friske grøntsager og kartofler og du ved den sunde livsstil. Og så ved jeg ikke hvad der skete. Ingen ved hvad der skete. Vi starter på mandag. Hold op, vi er sunde. Der er salat. Djævle mor og djævle datter. Og djævle barn og djævle moster. Så siger du tak for i dag. Tak for i dag.